Hypnose og sportshypnose har haft mit hjerte stort set altid. Jeg tror, at jeg var 8 år, da min mor var henne og blev hypnotiseret til at stoppe med at ryge. Og allerede dengang, der tænkte jeg, for hun elskede at ryge. Og allerede dengang, der tænkte jeg, hold da op, her går hun hen til en mand, der får en kvinde til at gøre noget mod sin vilje. Det må jeg da lære. Okay, det var måske lige en joke, men ikke desto mindre, det har altid fascineret mig, hvordan at man med tankens kraft kan opnå nogle ting. Hvordan at man kan nå ned i nogle dybder i vores mentale færdigheder, og der hente helt nede fra bunden af kilden vores dybeste og bedste ressourcer. Og det er noget af det, man kan med hypnose. Hypnose er en hurtig måde og en effektiv måde at bearbejde en lang række forskellige ting på. Hvad enten det er ting, som man gerne vil have rettet op på, f.eks. at man vil droppe nogle vaner, man vil af med nogle fobier, eller at man vil booste sit selvværd, eller man vil have mere krudt i en eller anden given sammenhæng. Når jeg er så glad for at arbejde med hypnose, er det lidt fordi, at jeg taber kæben, når jeg ser folk være i stand til ting, som de normalt ikke er i stand til. En ting er, hvis jeg har lavet et lille hypnoseshow for eksempel, at folk de kan sidde der og blive mildest talt stange Bacardi af et glas vand, eller de glemmer deres navn, eller hver gang at de prøver at sige deres navn, så siger de, mit navn er bød, så sidder de med tungen ned i munden. Det er jo hyldende morsomt, men spørgsmålet er, hvilken værdi har det? Det har den værdi, at man får syn for sagen i forhold til, at der sker noget usædvanligt, som man ikke generelt er vant til at se. Jeg har også tilsvarende med en kammerat, som vi testede, hvor at han tog så mange armstrækninger, han overhovedet kunne. Og han kunne tage 23 som et udgangspunkt. Så satte jeg ham i en dyb trance og sagde til ham, at efterfølgende ville han være mægtig meget stærkere. Og så da han kom ud af trance igen, tog en armstrækker igen, og han tog med lethed 40. Det kørte bare fuldstændig. Det var en pænt stor procentvis forøgelse, og det har en effekt og en værdi i for eksempel idrætsverdenen og også i andre sammenhænge. Jeg synes, det er interessant, at når man med for eksempel hypnose kan tage en fobi som frygten for at flyve eller angsten for edderkopper, og på kort tid ændre den, kan vide, om man så ikke også kunne tage en sælger, der går kold, og så tage hans fobi for at tage telefonen eller gå ind til en kunde og vinde den. Så mange af de ting, som man hidtil har brugt hypnose til, kan bruges både i det private, såvel som i erhvervslivet, såvel som i idrætslivet og foreningslivet. Blandt skuespillere, der er faktisk, jeg plejer gerne at sige, så længe folk de har et hjerne og et sprog, så er jeg villig til at arbejde med dem. Som nævnt synes jeg, det er utrolig interessant, og nogle gange så står jeg, der har arbejdet i så mange år med det, som nævnt med kæben på gulvet, fordi jeg synes stadigvæk, det er fantastisk at se, at folk de kan de her mærkelige ting. Samtidig er trance en fantastisk oplevelse. Der er næsten, jeg har brugt trance til at hjælpe folk af med afhængigheder, men jeg er sgu selv lidt afhængig af trance. Det er så fantastisk, ligger en oplevelse. Man bliver så stressfri, og man får så mange gode idéer, så det er virkelig en god oplevelse. Og det er en måde at arbejde med det ubevidste på, en måde at bruge mentaltræning på, det er en måde at få mere ud af sig selv, at præstere mere på.